Det er mig, jeg hedder Morten igen. Vi har Anton med. Anton, sig noget. Hej! Og det der, det er Tobias. Ham vi så i introen. Han sidder ved siden af. Jo, Tobias. Og i dag vi snakker om, som vi tydeligvis skal se, YouTube. Grunden... Reklamer og alt Ja, sådan noget. reklamer. Fejlene ved YouTube. Ja. Og no hate til YouTube. Du er dejlige. Det er bare Ja. mere end alle deres fejl. Ja. Men vi synes, det er fucking irriterende, det der med, at hver gang du skal se en video... Reklamer! Med en eller anden, jeg vil ikke nævne nogle kanaler eller noget. Hvad man nu ser, så det var lige dask over den alder der, hva'? Med en elastik. Ja. Nå, men så synes vi, det er irriterende, at de hele tiden skal komme ind over med alt muligt. Så når man ikke kan se videoen, før man skal tisse. Nej, nemlig. Nej, nemlig. Jamen, altså, Eller man skal i seng, det er næsten det værste. Halv 8, Ja, så så sidder man er det jo ikke godt. Ja, jeg skal i seng klokken halv 8. Jeg skal først se 9. Nå, det skal jeg ikke. Jeg skal i seng. Det snakker vi ikke om. Nej. Nå, ja. Men ellers så er det... Nu snakker vi Og så skal I skrive ned i den kommentar eller mail til os, om I også har det samme problem med at der er reklamer og alt sådan noget og sådan noget. Men er der så meget... Nej, sluk for det ting der, Tobias. Ved at game. Du skal ikke spille. Nå, men altså... Er der så meget mere at sige? Nej, men I kan skrive, hvis der er noget, I vil snakke om, hvis I er noget, vi vil have, vi skal snakke om, I vil have, vi skal snakke om, jeg slet ikke tale. Skriv en mail. Så skriv Ved monopole@gmail.com kommer til at ligge nede i beskrivelsen. eller i kommentaren. Det kan jeg også. Ja, det må I selv vælge. men det kommer til at ligge nede i beskrivelsen. Det hele. Hvor I skal sende det til. Det hele. Ja. Og alt det der. No hate, alle meninger. Farvel YouTube. Jeg spiller. Du gamle dame. Ej! Ja. Nej, der er ikke så meget at sige. The Monopoles.